Hej alle sammen og velkommen til min første FIFA 20 video. Kan vi godt sige det? Det kan vi godt tillade os sige, tror jeg. Det er i hvert fald FIFA 20 webapp, og jeg har ikke været inde endnu, så jeg logger lige ind og finder ud af, hvor mange konto det bliver det hele. Det er ikke så godt planlagt, jeg skal bare ind, fordi nu er det endelig kommet ud. Så jeg skal bare ind og se på, hvad vi kan med at få, og hvor mange pakker vi kan åbne. Og der er måske noget specielt, hvis jeg har mulighed for det. Den her video kommer vel ud om torsdag nok samme dag, som EA Access er ude og lignende. Så det er sådan, bare lige det opstarten på min konto eller kontor, eller det er så mange, jeg lige kan komme ind på. Jeg har trods alt også en Road to Glory konto, jeg brugte sidste år og sådan noget. Åbne alle de pakker, vi kom til, lave noget specielt, åbne de pakker, vi kom til, og så er det sådan starten på min FIFA 20, og jeg gjorde det sidste år, det er en altid en sjov video at lave, synes jeg. Man pakker sjældent det store, men det er bare sådan en sjov start for at vise, så man kan se tilbage på det senere og sådan noget. Jeg går ind og kigger, ser hvad vi kan få åbnet, ser hvad der er på min konto, bare viser sådan opstarten af min konto på webappen. Og vi bliver smidt direkte ind i det, og af en anden grund, så har de simpelthen stadig mit gamle PSN, men det er måske bare fordi, at det er min origin konto eller sådan noget, der hedder det en anden årsag. Den der bruger til det, er stadig fuldt stifter i hvert fald, og get started, lad os bare komme i gang med det. Nå, men jeg ved ikke, altså jeg har hørt eller hvad om det her, men jeg tror ikke, jeg tager det så færdigt tungt. Jeg vil personligt gerne, det gør jeg hvert år, jeg vil gerne starte med at lave et spansk ligahold. Kommer sikkert til at lave noget hybrid, og tænker sig ret hurtigt, når jeg får brugt nogle FIFA points og sådan noget. Men jeg vil rigtig gerne bruge spillere fra den spanske liga, grund af det er noget fodbold, jeg godt kan lide, og Premier League er ofte for dyrt at starte med. Så sådan noget hybrid er noget Bundesliga, Serie A, La Liga, tænker sig ofte det, jeg går for. Så lad os bare starte med spansk, bare for hyggens skyld af det. Og lad os se, hvad vi ender med at få, og selvfølgelig starter man ikke med noget vildt til at starte med. Får nogle spillere, ved ikke, om vi får nogle guld fra Spanien, det gør vi, men det er ikke det store brælag, men jeg kan da selvfølgelig, jeg ved ikke, om vi bytter rundt på dem. Nå, det er fordi, vi skal starte med og finde en lånespiller. Tænker bare, det gør vi så ikke. Tænker vi swapper en angriber, som sikkert kan få nogle gode ting eller hvad. Tjekker de mulighederne, det hvis I ikke ved det, så jeg er nok selv i gang, men alt efter, hvad for en position du vælger at swap på, alt efter, at der er forskellige spillere, så jeg vil for eksempel rigtig gerne have Pogba. Bare fordi det er et godt kort og 88 rated, og det plejer altid at være god i FIFA. Så jeg tager en CM og bytter ud med en Pogba. Det lånekort, det er ikke sikkert, at jeg nogensinde bruger, men jeg kunne forestille mig, at jeg prøver at få ham brugt til at starte med. Fordi kort er lidt så dyre til at starte med. Man kan lov at vælge trøjer. Vi kan simpelthen få danske landsholdstrøjer. Det, ved du hvad, det går jeg med glæde med. Det er ikke fordi nogen af de andre er sådan voldsomt fede. Danske landshold hjemmebane. Udebane ligger ved Sharpe og plejer at finde, tror jeg. De hvide og sorte, mener jeg. Betis sådan fed nok. Jeg tror, vi går ligge ved Sharpe. Lad os gå med det. Og så logo, her kan jeg lige godt sige, der er jeg sådan forholdsvis ligeglad for at være helt ærlig. Jeg synes Empolis logo faktisk er fint nok, sammen med herren Fien, så jeg får ret hurtigt nyt logo, det gør ikke det store. Så vi starter her, start foot, og så går vi ud for at blive smidt ind og får at vide, at vi får et rare gold kit, fordi vi har spillet FIFA 19. Og samtidig så får vi 1000 coins som login bonus, til gerne huske det til at starte med, hvis ikke andre er klar over det. Til at starte med, der kommer du altid til, at når du logger ind, jeg tror næsten altid, hvis mindre de laver det om, så de første 14 dage af nyt FIFA, der kommer du til at kunne logge ind og få en anden daglig login præmie på webappen og ting og sager. Det er coins, små pakker og ting og sager. Så husk at gøre det for at få en lille bonus god start. Og igen samle det som sit hold, og det holder man jo så sjovt nok ikke rigtig kommer til at bruge, men det er jo sjovt nok at se, også på webappen er blevet lavet om. Den er en lille smule anderledes udseende på nogle tidspunkt. Det der er spændende, det er selvfølgelig pakker. Hvor meget og hvad har vi fået? Vi har fået i hvert fald 2 guldpakker og 4 all player packs. Ja, okay, det er faktisk en del. Jeg troede faktisk, det ville få færre pakker end det. Det er ret meget. Og en låne spiller reward pack. Som enten er hvad? Vinicius, Van Dijk, eller dem alle sammen, eller hvad? Det er måske dem alle sammen, det kan vi starte med at åbne, det er bare nogle lovende spillere. Ja, man får simpelthen bare Vinicius, Van Dijk og Sancho. Jeg ved ikke, om alle gør det, om det er fordi, man har forudbestilt det. Det vil jeg ikke gøre mig klog på. Men ud af det, så tænker jeg bare, at vi skal åbne de pakker her. Vi tænker, at vi tager guldpakkerne sidst, for det er kun guld. Der er kun én rare i alle spillere, eller alle pakkerne. Lad os egentlig bare hoppe ind i det, der er ikke andet, jeg skal. Det er den her måde, jeg fylder min klub op til at starte med, og så snart jeg kommer ind på spillet på min egen konto og sådan noget, så lægger jeg FIFA points over og jeg begynder at åbne for det, der den video kommer nok. Hvis ellers EA Access kommer ud, når jeg regner med, så er den video faktisk allerede op i morgen, tror jeg. Men lad os komme i gang med det her og få set på, hvad vi ender med at få til at starte med. Jeg har allerede set folk fra det danske FIFA community åbne deres starterpakker og rent faktisk pakke ting, der er noget værd. Det er fedt at se, fordi jeg bliver stadig glad på folks vegne, men man gad godt, det var en selv, så lad os håbe, det sker. I hvert fald Petros, ikke så spændende, Emma og sådan noget ting. Så er fint nok, at finde noget Premier League, andet nok med at sælge ham for eksempel. Men jeg er nok stadig typen i år, der ikke er så, jeg er ikke så kreativ og ikke så fornuftig med mine coins, så jeg ender nok med at smide det meste i klubben og beholde det, medmindre jeg finder ud af, det er noget værd. Fordi så bruger jeg det til SBC'er, fordi jeg kan bedre lige bygge min klub op fra bunden og fylde klubben med spillere. Så jeg altid bare kan lave SBC'er gratis, og så bygge hold derefter. I klubben med det, og vi hopper tilbage til alle spillerpakkerne, vi åbner. Nummer 2. Kom nu, du kan ikke købe med FIFA points, det var heller ikke det, jeg prøvede på at gøre. Okay, nå, det var heller ikke noget spændende. Endnu en brasilianer, og jeg tror ikke, det er ikke, altså mange af de her sølv- og bronzespillere kommer til at smide SBC'er. Så snart jeg får mulighed for det, vi kan også bare trykke tilbage herop. Og så har vi endnu en adelsspillerpakke, lad os åbne op for det. Det er 4 og 2 guldpakker, det er han jo okay med, bare for at få spillere i klubben. Det er ikke fordi, jeg ser ud til at få noget lige nu, der er videre interessant. Og jeg er simpelthen allerede fået min første dublet. Hvad er dog chancen? Vi sender ham på transferlisten. Ja. Fordi at i tilfælde af alle ting er vi næsten allerede værd på det her tidspunkt.
til en vis grad, især fordi alle er kun webapp, og ret hurtigt kommer folk på EA Access og får mulighed for mere. Johnny fra Wolves, det er okay kort, det er faktisk fint nok starterkort for folk, der kører sådan helt Road to Glory-agtige, hvad hedder det, starterholder ved gerne med Premier League, så det er sådan et fint nok kort i klubben med det. Jeg er bare kæmpe fan af at være inde. To guldpakker med 12 ting, alt guld, en rare. Jeg har endnu ikke rigtig fået noget, der minder om godt inden. Jeg tror ikke engang, at Pagan spiller over 80 rated endnu. Kunne vi måske lige få det til? Jeg har ikke været typen. Jeg tror aldrig... Okay, jeg er nødt at sige det. Kunne vi måske være typen, der rent faktisk fik lidt pack-lock her til at starte med, og jeg nåede næsten at færdiggøre sætningen. Jeg tror aldrig rigtig, at jeg har packet noget godt på webappen, sådan inden spillet kom ud. Det er nok det bedste, at nogensinde har packet på webappen, inden spillet kom ud. Det er simpelthen en guldpakke med en rare i. Og vi viser lige at få Benedetto, som faktisk, hvis I ikke har set kortet i forvejen, kan jeg overhovedet gøre det større end player bio, det bliver ikke større af den grund. Hvis I ikke har set det, kan jeg snart nok se det fra mit facecam. Så han stats sådan rimelig voldsom for en 82, han har 83 pace, 88 dribling, 84 shooting, 70 passing. Og det er en inform, og jeg skal ikke bruge ham på nogen måde, så jeg ser nok bare, at han må solgt lægge ud fra, at det er okay tidspunkt at sælge på. I hvert fald hvis man, det ved jeg ikke engang, for det er sådan en ting, det er så nok meget smart at sælge, hvis man har tænkt sig at købe nye ting og investere i de rigtige ting og sådan noget. Og jeg investerer 100% ikke i de rigtige ting, fordi jeg bare sådan, jeg ved ikke, om man skal investere, jeg har ikke tænkt mig at bruge tid på det, det er ikke den del af FIFA, der interesserer mig. Så jeg er sådan lidt, det ved jeg ikke, det skal der bare de her trøjer, der man har sgu ikke noget at bruge til. Men det resten ryk, han ryger på transferlisten, vi kan faktisk compare price. Ja, jeg kan for eksempel allerede sige nu, at ham sælger jeg ikke til at starte med, fordi han er 82 rated. Folk prøver at sælge ham for 11.000 coins, hvilket er nærmest minimum buy now. Jeg tror, jeg venter til, at han bliver noget værd, fordi at når folk skal til at spille, tror jeg, der er flere, der får øjnene op, fordi at kortet overhovedet ikke er dårligt. Så transferlisten med det, og det resterende kan ryge i klubben indtil videre, rydder måske op i klubben på et eller andet tidspunkt. Så vi fik en inform. Lad os åbne op for den næste pakke, se om vi kan være lige så heldige. Ikke rigtig. Musaccio, 80 rated fra AC Milan. Jeg kunne den der se... Åh, oh, shadow kort, sindssygt nok. Jeg kunne se den der se, før jeg fik en inform, enten overhovedet poppet op på det der, hvad hedder det, glimmer ting, jeg satte på rundt ved siden af. Jeg kan godt lide det der KA agent logo. Det tænker jeg lige, vi gør aktivt. Det synes jeg faktisk er meget fedt. Kattis ikke, det gør mig ikke noget, han kan også smide væk. Og resten af pakken er sådan okay. Et skyggekort er sikkert rigtig meget værd. Når snart folk begynder at spille, eller har VL, så er det sådan her, folk de gerne skal bruge. Det er nok noget, jeg kunne finde på at sælge, fordi jeg går ikke så meget i kæmpe styles, men det er der andre folk, der gør, så man kan sikkert få 5k for det ret hurtigt. Og inden vi kommer meget længere, så tænker jeg lige, at jeg lige bruger 5, 10, 20 minutter på lige at sidde og lave SBC'er, og så vender jeg tilbage med de pakker, jeg får lavet, der er nogle starter SBC'er og ting og sager. Så kommer i gang med det hele, det får jeg lige klaret, det jeg føler, jeg kan nå af det, uden at skulle bruge coins på det på nogen måde. Og så vender jeg lige tilbage med pakkerne, og så lad os se, hvor klubben ender, inden vi rent faktisk får lov at load EA Access op i løbet af meget, meget kort tid. Og ud fra de første par SBC'er fik jeg fat i en tospillerpakke med en guld og en rare, så muligt for at få noget godt derinde faktisk. Så lad os åbne op for den, det var lige de første absolut startende SBC'er, vi får ikke noget godt. Sjældent sølvsikker, er det ikke det, vi er ude? Jo, det er det simpelthen. Nå, så jeg fortsætter videre og laver nogle, ser om jeg kan lave flere SBC'er ud for det, vi har tilbage i klubben. Og ellers så vender jeg tilbage med måske en anden konto, så jeg kan komme ind på en af de andre. Og vi har en lille smule held, det her er starten på min Road to Glory konto, som vi også lige er klare. Og det skal siges, at jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge den her konto i år generelt. Jeg ved ikke med FIFA 20, så jeg nu egentlig, hvad det hele ender med at blive til. Det finder jeg ud af i løbet af en uge eller to. Men der er en reel chance for, at jeg har en overvejelse om at lave en første ejer Road to Glory, som jeg gjorde for 2 eller 3 år siden, tror jeg det var. Som jeg ikke lavede sidste år. Jeg fortryder, jeg ikke lavede sidste år, for jeg synes, det er lidt kedeligt at lave en normal Road to Glory, når jeg alligevel spiller min egen konto. Så måske lave en første ejer Road to Glory kunne være ret sjovt at gøre i år, inden I kan smide en kommentar ned under. Hvis jeg har en mening om det, om I gerne vil se sådan en første ejer Road to Glory, hvor vi spiller os igennem noget Rivals, måske en enkelt VL, for bygget en konto op uden at bruge FIFA points, og kun med at bygge hold bestående af spillere, jeg packer. Jeg synes selv, konceptet er mega, mega fedt. Mit problem er bare, jeg gad faktisk godt gøre det på min main konto, men det er bare sådan lidt for meget sats til, at jeg ikke får lov at prøve en hel masse sjove spillere og ting. Så jeg gør det nok på en Road to Glory, til at hygge mig lidt med det. Måske noget, jeg kan gøre på stream i fremtiden, eller noget, jeg kan gøre bare på YouTube og ting. Så jeg synes, det var sjovt at gøre. Vi må se, hvor meget det bliver til. Men jeg tænker, at vi starter på den her og går fransk, bare for sjov. Og jeg starter den her op, hvilket gør pakkerne lidt mere betydningsfulde på den måde, at de her spillere kan så komme til at forme hele det hold, jeg kommer til at lave i... på den her Road to Glory konto-serie, som jeg regner med at kunne komme til at lave. For et par okay spillere til at starte med, altså igen sådan fra den franske liga, der er faktisk længere til den anden og sådan noget. Den her konto, jeg har brugt til at lave, Road to Glory de sidste 4 år eller sådan noget. Den her får vi hvad? Alle spillerpakker på mange styk. 4 af dem eller sådan noget. Den anden fik jeg lige blevet mere. Men det er fint nok, det er en start til den her konto, og en konto, hvor jeg netop ikke kommer til at bruge points. Bare spille, bare lave SBC'er, og selvfølgelig bruge markedet måske til at købe til SBC'er, hvis vi kommer til at lave den her serie. Ellers ikke, så lad os åbne op for de her 4 pakker. Som det sidste i den her video, så tror jeg også, jeg har snakket nok om, hvad min plan her indtil videre er for FIFA 20. Jeg ved det stadig ikke helt, men hvis ellers folk har lyst til at se det, eller på nogen måde nogen, der har, så tænker jeg, at vi laver en første Eye Road to Glory i år, fordi jeg kunne forestille mig, det noget, jeg tror, jeg vil hygge mig med en lille smule ved siden af at spille det der tryhard-koncept, man har på sin egen konto i hvert fald en lille smule, så ja, det er ikke det store snak om de pakker her. Der er en sjældent spiller, trods alt,
Men ellers ikke det store. Nogle flere ældre spillere bare gør, giv mig noget godt. Nej, okay, Schweb, Schwab. Og en absolut sidste alle spiller pakker. Jeg tror ikke, vi bliver det så heldige på den her konto. Det gør vi ikke. Lobot kan ellers et okay starterkort til alt det her. LaGuardia Lang. Ja, det var ikke nogen sådan fremragende start på den her konto. Så tænker jeg, at vi lukker den der. Det er måske en halv kort, halv lang video om mig, der sidder og snakker om FIFA 20. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg skal bare i gang. Og som sagt, den her video kommer ud nok om torsdagen går ud fra. Så samme dag i dag, så burde EA Access blive åbnet mulighed for at spille de første 10 timer af FIFA 20, inden det fulde spil rent faktisk kommer ud, hvis man har bestilt det på forhånd. Den 24. så er det 5 dage at fylde ud med en lille smule gaming og få åbnet nogle pakker, og hvis alt går vel, så kommer der allerede en stor. I min størrelseorden en stor pakkeåbning ud i morgen, hvis ellers jeg får adgang til at komme ind på FIFA 20 i løbet af torsdag. Så hvis du nåede den her video, husk med et like på den, og skriv ind i pakket, både om I rent faktisk gerne vil se en første ejer Road to Glory koncept serie på min YouTube-kanal, og selvfølgelig også, hvad det bedste I har pakket her på webappen. Jeg har set folk sende sjove eller vilde screenshots på Twitter og ting og sager. Skriv andet ned under, hvad jeg pakket, og velkommen til at tagge mig på Twitter, hvis jeg pakket noget vildt og har taget et billede af dig, jeg gerne vil sende. Det er mere end velkommen til. Hvis du har med videoen, smid et like på den og abonner endelig på kanalen. Jeg glæder mig til meget FIFA 20. Det håber jeg også, I gør. I hvert fald, tak fordi I har set med, og vi ses i næste video.